Indianerstil blev 70'erne kendt for blandt andet at transportere 7 bisonokser til Danmark i en jumbojet. Vi er fattige som skibsrotter. På samme tid ernærede nemitåser som delvis lovlydig dykker med speciale i sprængstoffer. Men alting, det er jo farligt på havbunden. I 1993 hævede de sammen en 77 meter lang nazi-ubåd fra 70 meters dybde. Det er bare jord. Siden da har de bjerget skatte og laster fra hundredvis af vrag i danske farvand. Og nu har Dynamitåge fundet endnu en ubåd, som han drømmer om at hæve. Alt det kan lade sig gå. Men at bjerge en hel ubåd fra 70 meters dybde, koster mange penge. Hun går da godt nok ikke under Olsen i den, men vi ved, hvor der står pengeskab. Derfor satser Dynamitåge og Indianer Stino alt i jagten på havbundens hemmeligheder. SS Rolandsæk var et af de store transportskibe, tyskerne brugte under 2. verdenskrig. På vej i Kattegat bliver det spottet af en eskadrille fra Royal Air Force. Så Rolandsæk fik hele året. Der var hundredvis af tons af materiel ombord. 116 heste, 11 lastbiler og 60 forskellige køretøjer. Og nederst i skibet var der et særligt aflukket rum med en række helt specielle trækasser. Ja, det var så vist de to sidste. Ove er bedst til at finde vragene og organisere dykningen på dem. Selve finansieringen, det blander han sig normalt ikke så meget i. Men den her gang har han taget ordentligt skridt for at komme med et godt bidrag til vores næste dykkerprojekt. Stig og Åge har satset hele butikken på det topmoderne dykkerskib Susanne A, som de bruger til at støvsuge havbunden i de danske farvande for skatte og værdier. Men indtil nu er det ikke gået særlig godt. Det er nemlig endnu ikke lykkedes at finde den store skat, og det har gjort det svært at få betalt regningen hos samarbejdspartneren og ejeren af dykkerskibet, Kim Alfasten. Så må vi finde en bank, der har et pengeskab. I sin desperation har Stig afleveret nogle af de 153 år gamle øl, som de har fundet på vraget af skibet Neva. Hvilken temperatur har den ligget? Håbet er, at det gamle øl, der ikke ligefrem smager godt, kan genskabes i sin oprindelige form og efterfølgende sælges i dyredomme. Det er et langsigtet projekt. Men i mellemtiden venter der heldigvis flere vrag og skatte på havets bund. Mens Åge er på Fyn for at tjene penge, tager Stig imod det faste dykkerteam, der nu er samlet for at stævne ud på endnu et togt med dykkerskibet Susanne A. Kaptajn og ejer af dykkerskibet er som altid Kim Alfasten. Men det kan være, at Stig har taget noget tegningspladser af frem. Hvordan er det lykkedes jer at få charteret dykkerskibet endnu en gang? I fik jo ikke nogen penge for det der silke sidst. Kim og Jens er jo jyder, og de har fået en del af deres penge. Det kan jo være, at han går med på en deal, så han ikke får kontanter, men får del i den overflod af spændende ting, vi skal ud og hente. Jeg er jo ikke skattejæger. Det lader vi andre om. Han er ikke så åben over for det der med at være skattejæger, men jeg arbejder på sagen. Så har jeg jo så sagt, at jeg ikke vil. Ikke? Bøj et søm, eller hvad helvede I finder. Okay. Vi ved, hvad vi går efter. Nazi-objekter er der specielt mange penge i. Åge er specialist i alt, der har med 2. verdenskrig at gøre. Så det er da en af motivationerne for at gå efter Rolandsæk. Gennem årene har vi jo fundet rigtig mange spændende ting fra 2. verdenskrig. SS Rolandsæk, de går ned til de døde. Hold kæft, hvor den står den. Det kommer fra 2. verdenskrig. Vi har alle sammen ligget på havbunden. Ja. Og det er Åge, der har talentet til at handle med det. Nå, så prøver vi det her. Og på den måde hjælper med at finansiere vores dykkertogter. Ja, men det er jo sådan en byttemøde, vi har 3 gange om året, jo ikke? Og så samles alle dem, der interesserer sig på gamle våben. Og så ser vi, hvad vi har, og går og bytter lidt rundt på sageren. Morten, er det sjovt at være far på arbejde? Ja, men det er jo hyggeligt. Det er rigtig hyggeligt. Ja, så kan jeg også lære lidt om det, jo ikke? Ja, ja.
Det der med at gøre en god handel, hvis man er vokset op som Åge junior, så sidder det i blodet på en. Jamen sjov, gammel skæde. Man skal jo faktisk være to, når man går hernede, ikke? Ja. Hvor I vil se en rundt og kigger, så en, der ligesom går og passer lidt på. Det er da far og søn, men det er ligesom mange kammerater. De kan sig ligge lidt op her også, sådan. Ja. Så er lige at ringe her, når de ligger samlet, ikke? Jo. Hænger de fint, så de kan se det? Jo, prøv. Alle piberne, de hænger ud af. Ja. Betyder det noget for dig, at det er sammen med din far? Ja, det gør det helt sikkert. Man kan måske sige, at i teenageårene, der var det ikke meget herhjemme, jo. Der var helt ude på søen hele tiden, jo meget. Og lede efter rav. En fin kasse. Ja. Så der kan man godt synes for. Det er jo det. Ja. Det er jo ikke skolesamtaler, har jeg med til. Så det betyder sgu meget, helt sikkert. Det er rigtigt, ja. Rigtig skud i tusind stykker, gør det her. Ja. Sådan en fan, er det rigtige skudhuller, der er i den, eller nogen, du sender? Jamen, der er store skyer, har vi ikke. Jamen, for alt fra 2. verdenskrig, så dels tyske ting, er mange penge hver dag. For det er mest af det, vi har destrueret og sprængt og ødelagt efter krigen. Ligesom uniformerne her, de er ægte nok, jo ikke? En tysk uniform, det er det i hvert fald noget med 25-30.000. Og hvorimod en engelsk uniform, dem får man bare smidt i nakken. Dem er der ingen, der vil have. Jo, vi har sgu en helt tæsk her også, med en masse lort lige. Der er noget ørerne og sådan noget lidt. Så mangler bare nogle køber. Ja. Der er jo selvfølgelig stor forskel på våbenmesser og Hjallerup Marked. Sådan i det store hele. Det er det eneste sæt, der eksisterer. Også 65 ton sæt. Ja, det er jo heller ikke engang dyrt. Du. Det er jo specielt folketyper og sådan noget, der er alle sammen. Ikke? Er ganske sælten, hvis de er originale. Der er jo altid nogen, der er lidt lyssky. Jo, ikke? Der er nogen, der flygter, når man kommer og fjerner syn. Ja, nu må han godt tjene ham, Lasse. Ja, Lasse, ja. Det er en fyn der. Nej, men jeg forklarer, det er bytte, men vi bytter lidt rundt og sådan noget. Ja. Der er ikke noget, jeg tror, man går og sælger noget. Nej. Sælger på den noget? Nej, det vil jeg fandme. Du får den på en tusse, så. Vi lukker den på 9. 9,5. Ja, så er der nemlig kaffen. Ja, det er jo som det er. Hvordan synes du, det er gået i dag? Det har været en lang dag, men også gået godt. Mange mennesker. Så skal man nok komme ud og sejle. Meget god, så. Ja. I mellemtiden er Stig og resten af holdet på Susanne A. nået frem til den position, hvor vraget af det tyske transportskib fra 2. verdenskrig, Roland Sick, befinder sig. Hvad er det, der er ved at ske lige nu? Jamen, vi er lige ved at gøre klar til, når vi har gjort en kompressor klar, så begynder vi at lægge anker ud. Vi skal på Roland Sick. Det er lidt spændende, fordi der er en masse specielle kasser. Det, der er specielt mod krigens slutning, det er, at rigtig mange af nazilederne sørger for at rage til sig og prøve at komme afsted med deres værdier, enten til Sydamerika eller andre steder. Så muligheden for, at der er noget helt specielt værdifuldt i specielle kasser på fragtskibe i krigens sidste måneder, den er rimelig stor. SS Roland Sick var et af de store transportskibe, tyskerne brugte under 2. verdenskrig til at fragte krigsmateriel frem og tilbage fra fronterne. Ja, men vi var ikke ved med Roland Sick. Det var, at den var på vej fra Norge ned i Sydbord i Tyskland med skadet krigsmateriel til reparation, og så var den ind omkring Frederikshavn og få noget mere ombord. Der var alt muligt ombord. Heste. Der var stadig mange hestetrukne vogne. Der skulle være så mange lastbiler og transportkøretøjer ombord, og så en enkelt tanks. Og muligvis beslaglagte værdier fra Norge. På vej i Kattegat bliver det spottet af en eskadrille fra Royal Air Force. Godt bevæbnet, og både med bomber og maskinkanoner. Og der er ingen tvivl om, at de har set det her store fragtskib, så Roland Sick fik hele år. Den kunne ikke slippe væk på nogen smelt måde. Og så fik den nogle bomber. Roland Sick var ikke helt alene. Det var eskorteret af en minestryger M293. Roland Sick og eskortfartøjet, minestrygeren, forsvarer sig bravt mod sværmen af Mosquito og Mustang-jæger. De skyder og bomber. Det var meget svagt beskyttet. Det var kun med 20 mm kanoner. Og den kunne ikke rigtig gøre noget der. Efter en god times tid går Roland Sick til bunden. Der er omkommet et vist antal tyskere,
havde nogle hest ombord, som selvfølgelig også omkom. Der var hundredvis af tons af materiel ombord. 116 heste, 11 lastbiler og 60 forskellige køretøjer. Og nederst i skibet var der et særligt aflukket rum med en række helt specielle trækasser. To af de dykkere, der er med på togtet til Rolandsæk, er Jørgen og Jakob. Både Jørgen og Jakob har dykket på Rolandsæk. Det der, det er sat med uglandsvin, det der. Og de har set kasser. Hvis de er dernede, så skal vi nok finde dem. Det er jo Jørgen, der har spottet dem. Ja. Så det er jo ham, der næsten er liggende at spørge, hvor de er henne, og hvad han mener, der er i dem. Jamen, det er jo svært at sige. Det må jo have noget, jeg kan kigge i nogle af dem. Det er jo det sidste stykke på den tur. Så vi har ikke været der siden. Og har du fået nogen for dem til, hvad der skal foregå her? Nej. Ikke sådan rigtigt. Nu har vi fået lagt os på position, og det er jo et stort vrag omkring 100 meter. Jamen nu skal vi have AOV'en ned og kigge på det fine vrag. Se om den kan finde noget spændende til, så vi kan komme ned og kigge på. Men selvom skibet og dykkerne nu er klar, mangler der stadigvæk et vigtigt element, før operationen på Rolandsæt kan sættes i værk. Vi står og venter på dynamit og så nu har vi fået lidt af panik til at sejle ham over til os. Selvom Kim bruger skibet på skuden her og skal sørge for, at grejet virker, så sker der ikke så meget, før Ove er med. Sådan. Balletdanseren. Alle dykkerne ser op til Ove. Han er en pirat-dinosaur, hvor han har reddet røven på flere af dem, og de har reddet røven på ham. Ja, vi er godt, vi har nogen, der kommer. Ja, han kommer og putter lidt langt. Det er Ove, der er vores kaptajn. Velkommen til Oves gavebod, det store tagselvbord. Vi har jo fortalt dem om alle de store forventninger, du har skabt for os alle sammen. Situationen er den, at vi har fået sænket kurven ned med AOV'en, og den blev sænket ned i det her område. Der er nogen trål på vej til indgang ind til kasserummet, men vi forventer, at det er relativt nemt kan skæres med en god dykkerkniv. Can try to go up and... Der er rigtig, rigtig fin sigt nede på vraget. Følger nu tilbage til det sted, hvor Jørgen mener, vi kan komme ned. Er det svært at komme tæt ind, hvis de kasser den? Ja, du skal stykke ind i rummet, før du kan komme ind i en dør til naborummet, ikke? Og der er ikke meget plads. Hvad siger du igen? Det er jo dig, der skal ned lige med lidt. Nå, er det mig? Du kommer op med nogen, hvis de kan kasser? Ja, det er låst i. Når Jenner har lovet det, så kommer det. Synes du så ikke, det er meget spændende at se, når jeg kommer op? Jo, det synes man altid. Yep. Altså, selvom du ikke er skattig, så er du altså på skattejagt igen nu, for jeg ved ikke, hvilken gang. Ja. Som aftalt i briefingen inden dykket, går hjelmdykkerne Jenner og Niklas målrettet efter de kasser, som kollegaen Jørgen har set på tidligere dyk på vraget. Samtidig påbegynder flaskedykkerne undersøgelsen af vragets mange lag af lastrum. Rolandsæk var fuldt lastet med krigsmateriale, køretøjer og krigsheste. Og der går der heller ikke lang tid, før dykkerne støder på resterne af de 116 heste, der omkom, da skibet gik ned. At bevæge sig gennem vragets smalle gange og korridorer er både kompliceret og farligt. Længere frem. Der er jo stor risiko for nedfald og sammenstyrtning. Det er jo immer væk nogle år siden, at Rolandsæk sank. Så den er ikke i så god kondition mere, som den har været. Og det er noget af det, vi skal passe rigtig meget på. Kan sådan brage godt pludselig fra sig sammen? Ja. Der er ingen tvivl om, at der er
mange gode sager dernede. Det var på vej tilbage til Tyskland, alt det der, om jeg reparerer. Det er ting, der skade i krig. Jan er nu nået frem til midt på vraget og har fundet det rum, hvor de mystiske trækasser skulle befinde sig. Og der går der heller ikke lang tid, før han får øje på noget. Hvis der ligger... Hey, hvad er det? Nej, nej, nej. Hvad er det, der er der? Ej, hvor sejt. Gør det. Der må være noget mere derinde. Ikke langt derfra har Niklas også gjort et fund, der er så tungt, at Jenner må over at hjælpe til med at hive det fri. På vej tilbage til kurven, der kigger jeg ud over kanten og ned i lasten og kan se, at der ligger en trækasse dernede. Så tager jeg en hæveballon med ned og monterer rundt om den trækasse, og den har jeg bjerget derhenne. Vi har fundet en sjov lille kasse. Den er nem. Ja. Ja, det er en operation. Og det skal vi ikke røre for mig, hvis sådan noget. Det er sprængbart, ikke? Ja, det er. Ja, det ligger der mange af på Fitzmagnet. Det er en helt kasse på laget. Og det er brændt med lysspor i. Er de ikke farlige? Og det er de jo selvfølgelig, for det er jo operationen. Man skal tænde det ikke tæt. Skal vi tørre først, ikke? Så prøv. Er det ikke lidt farligt, det der? Så siger det okay, så er det sikkert okay. Happy New Year! Det er en sjov kasse, I har fundet der. Ja. Hvordan går det med jeres skattejagt, Stig? Uanset hvad dem er venner og drejer det, så har det ikke været ret godt. De kasser, Stig og Åge indtil videre har fået oplader ikke til at være specielt mystiske. Men Rolandsæk er et stort vrag. Og selvom de første kasser ikke indeholdt noget værdi, så er dykkerne langt fra færdige med at gennemsøge de mange rum inde i vraget. Nej. Det lader til, at en af hjælpdykkerne har fundet, hvad der ligner endnu en kasse. Hvor tungt er det? Det vejer 50 kilo. En kasse på størrelse med lidt større end ølkasse, ser det ud til her. Det kunne faktisk godt pinde med pengeskab, som vi ledte efter, da vi var oppe på Kitano. Hvis der er guld i den, så er den meget værd. Tro mig. Om Stig han får hans pengeskab her, det må vi se, når vi får den frem. Sådan. Skal vi prøve at se, hvad det er? Okay. En kasse er en anden slags. Ja, størrelsen det passer med et lille pengeskab. Det har de jo masser af spændende sager i. De har alle deres kogenøgler og enigma-maskiner. Ja, faktisk det er underligt. Nu har vi brugt flere år ude på Gitano. Det har vi aldrig fundet det. Og på Rolandsæk, der har vi ikke haft nogen som helst forventning og håb om at finde et pengeskab eller en boks. Det har vi så måske alligevel. Det vil være skæbens ironi. Hvordan vil du åbne det? Har du nogensinde åbnet et pengeskab før? Ja, det skal vi nok få op. Hvor vi skal have brækjern, Ove? Vi skal nok få det op, helt sikkert. Det er ikke det første gang, du åbner et pengeskab. Kom ikke ind fra havbunden. Hvis det er et pengeskab, og der er noget i det, og det må der være, der er sgu ikke nogen, der sejler rundt med et tomt pengeskab, så er den der. Ler og lort. Ja. Det var nogle fattige tyskere, dog. Jeg er fandme ikke ens. Jeg troede, det var et pengeskab eller en boksevært. Men det kan jo have været et eller andet sted, de har opbevaret dokumenter. Eller... Jeg har stadig ikke rigtig fundet en skat på Rolandsæk. Nej, ikke. Det er ikke noget, der er penge værd. Det var ikke den. Nej. De to hjemdykkerteams bruger hele resten af dagen på at gennemsøge de rum, som dykkeren Jørgen så kasserne i. Og selvom der kommer en del effekter op fra vraget, så er manglen på mystiske og meget værdifulde kasser slående. Der er ingen fod i den. Det kunne godt være skistøvlen fra vintertropperne deroppe. Det er skibataljoner deroppe, ikke? Det gik ikke ret godt, hvis det er Stig, du spørger. For vi har ikke rigtig fundet noget, der er noget værdi. Jeg er en lille tår til at skylle skuffelsen ned med. Værsgo. Der er altid en risiko, at vi ikke finder noget. Men det gør vi. Og Stig og Åge har der også stadig en chance.
for flaskedykkerne er fortsat i gang med at undersøge det store vrags mange lastrum for andre værdier. Hvad tror du, de kan finde? Nogle har set bil, og jamen, der kan stå en motorcykel, og der kan ikke alting dernede. Mens dykkerne arbejder videre på vraget, er der imidlertid nogen, der begyndte at vise interesse for, hvad der foregår på overfladen. Hej. Hvad fik du travlt? Jamen, det kan være så meget. Det kan også være kystbevogtning. De plejer rigtig til os. Jeg bliver lidt nødt til at løbe igen. Ja. Der er et tæt samarbejde mellem kystbevogtning og luftvåben. Så der bliver lavet overflyvninger, og så bliver der selvfølgelig her til at også lave fysisk kontrol. Hvad er det, der sker? Ja, der kommer en hårdegående på. Det er muligvis kystbevogtning. Det var det ikke. Det var det ikke lige. Det var din sorte. Det var din sorte som. Det var din sorte samvittighed. Der er en masse regler omkring sprængfarlige emner, som skal overholdes. Hvad for nogle ting? Der gik noget cirkushest i ham, synes jeg, da der pludselig kom nogle myndigheder der. Det reagerede han meget prompte på. Det er en refleks. Det er simpelthen en del af jungleloven. Vi øver jo en gang imellem. Vi har jo ikke noget bange for. Vi gør jo ikke noget forkert. I starten der gik han ikke så højt op i det der med tilladelser. Og så var det nemmere at få tilgivelse eller holde sig under radaren. Men det er mange år siden. Dykkerne undersøger minutiøst de mange forskellige rum, de møder inde i vraget, men støder ikke umiddelbart på noget, og i lastrummene ikke andet end rester af de mange biler, skibet medbragte. Okay. Vi må bare blive ved. Og blive ved, og blive ved. Og det er da også det, dykkerne gør. Det sidste hold dykker er netop kommet op fra vraget, og de har godt nyt med. Nu kommer det op. Det er jo super. De har fundet en kanonlavette dernede, der ligger i noget massivt gods, der er lige til, kraftig gods. Til lige at stroppe op og hive op. Det er den, vi har let efter. Det ser fandme spændende ud, der gør den. Det er feltarteri. Det tager 10 minutter at stroppe den op, så den på vej til overfladen. Ja. Det er fantastisk. Det er fældet op med en kæle. Det er i hvert fald sket, ikke? Er I tilfredse med de ting, der kommer op? Der kan godt komme mere op, jo. Men det kan der altid. Hvad synes du om dagen i dag? Jamen, man kan jo ikke sige, at den har været indbringningsrig, eller hvad det hedder. Ja, er du tilfredse, selvom der ikke kom noget op? Der er jo kommet noget op. Der er kommet to sko og en gammel bildæk. Men eventyret kører videre, så de har fået en dag mere med skattejagt og eventyr i kassen. Den måde er vi jo alle sammen blevet lidt rigere. Selv dem, der ikke er skatte i jer. Ja. Ja. Jamen, få den ting op i morgen. Den er i hvert fald en god. Sender vi hjelmdykker i vandet igen, så er dagen, at nu skal vi have den her kanonlavette op. Kan sådan en kanon her, kan den generere noget kapital til at betale dykkerskibet her? Det kunne godt være penge i det. Hvad synes du om det fornuftige at prøve at tage sådan en rusten kanon op? Jeg synes, det er spild af god fritid. Det er jo ikke rart at hænge dem. Du tror ikke, at den genererer nogen kapital? Nej. Kim er en nøgtern skeptiker, og det er godt. Han skal styre skibet og lægge os der, hvor vi skal være, og det gør han rigtig godt. Så skal vi nok sørge for resten, håber vi. Hvad er du har i hånden der? Det er Kims fødselsdagskage. Vi ved ikke, hvor gammel han bliver, men han ligner en knæk på 30, så det bliver han nok glad for. Vi fejrer altid fødselsdagen, når vi er ude. Det er lidt vigtigt at passe på hinanden, og især hvis man skylder hinanden penge. Kniv lidt med at få tingene op. De lange pauser må vi jo se at få fyldt ud, så Kim ikke begynder at snakke om gammel gæld og sådan noget. Det er nogle søde statsstjerner. Vi siger til Kim, du skal lave en kage, der passer til Kim. Så skal den være sød. Kage, det hjælper altid. Man kan få meget for kage. Ja, du har lige spist så mange småkager. Ja, ja, det er dejligt. Jamen, det var jo godt synes, som I ligger i den rette side der, hva'? Nu har de fundet kanonlavetten dernede, så vi har to hjelmdykkere nede, som skal prøve at stroppe den op, og så har vi så kranen med på vej ned. Og vi har faktisk landet nogenlunde rigtigt, hvor vi skal være. Så nu, lige nu er dykkerne oven på vores objekt, vi skal bjerge. Endelig ser det ud til, at heldet er med Stig og Åge.
Dykkerne fik hurtigt lokaliseret kanonen, og nu skal de bare have monteret kranen, der skal hive den op på dækket af dykkerskibet. Ja, du kan se, at Jørgen han viser, hvor det er henne der. Jeg ved ikke, om det er det i... Det er grunden af træner. Ja, okay. Ja, det ligner en træner. Der er ikke noget kanon hernede, når der er her. Okay, det er jo ikke så godt. Stig, hvor blev din kanon af? Jeg er bange for, at der ikke er nogen kanon. Så skal vi prøve at trække i den, mens de er dernede. Jeg kan godt lige prøve at sætte kranen på, og så bare lige stramme til. Og se, hvad der sker. Lige nu må jeg sige, al den modgang, vi har haft i dag, så hvis vi overhovedet kan få noget op, så er det en god dag. Det er et spændende øjeblik, det her. Vi kører kronen op. Nu kommer kranen op med den, vi troede var en kanon, der ved det, men som måske viser sig at være en ammunitionstrailer. Vi ved, der er nogle kasser på, men det er spændende at se, hvad det er. Det skulle komme op nu her med kranen. Det er en kanonlavette, men det hele er røget af på vej op. Vi har fine billeder af den dernede med ammunitionskasser på. Ja, det er sgu træls. Hvordan har jeg det med nedad? Jeg har det ikke godt med nederlag, men på den anden side, når man våger sig ud over kanterne, så får man knups. Og det må man sige, det har jeg gjort. Rigtig, rigtig meget. Det er så lidt en spand kold vand, men det er bare vand. Det ryster, vi ryster det af os. Jeg tror, Åge mere bliver irriteret. Og så videre. Det er ikke noget, der kommer til at tjene penge på nogen måde. Det er det ikke. Vi finder nogle nye rager. Vi finder nogle nye. Vi skal nok klare det. Hvis man lægger sig ned og overgiver sig, så er kampen jo færdig. Og det gør vi ikke. Men skylder du så ikke penge på dykkerskibet? Vi skylder for det her vidunderlige skib og den gode besætning. Det er vi ikke færdige med. Nej, så har vi øvrigt en helt anden plan. Der ligger en minestryger lige nærheden, og det ved jeg, at der ligger en rigtig god kanon. I får kanonen, det lover jeg. Tysk 2. verdenskrigskanon hængende i kranen her. Det er altid kritisk, når man kommer op. Der er altid et eller andet, der kan glide eller smutte. Det giver ikke brød på bordet. Bop, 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 den falder ned.